Har du lyst til at se noget om sanger og skuespillere eller kendte mennesker det hele taget, ja, så er det her program lige netop noget for dig. Så derfor skal du blive hængende ude foran din skærm i de næste 30 fantastiske minutter, for nu er det nemlig Irons Corner her på kanalen. Det er programmet, hvor jeg inviterer en person hen i studiet, som er i showbiz, og det er jo en vidunderlig verden. Og i dag, ja, der har jeg besøg af en rigtig kendis. Jeg har faktisk haft besøg af ham før, for en hel del år siden, og der er nok rigtig mange mennesker i Danmark, som kender ham. Og der er også rigtig mange børn, som kender ham. Så velkommen til dig, Mick Beck. Tak skal du have. Du er jo en kendt ansigt her i kære lille Danmark efterhånden, og du har jo været i showbiz i, ja, rigtig mange år. Ja. men du var jo så... 47 år. 47 år? Hold da op. Ja, det er godt nok mange. Det er der ikke mange, der kamler op med. Men Mick, det er jo faktisk ved at være 4 år siden, du sidst besøgte mit program. Det var jo så ikke i Irons Corner dengang. Det var jo Studio Hotline, som jeg faktisk producerede 143 af dengang. Men du er jo i gang med et dinosaur-show. Og så tænker jeg bare på, at dinosaurerne, de er jo uddøde. Hvordan får du det med i dit show? Jamen, det var også svært lige i starten. Ja, det kan jeg godt. Nej, altså det her dinosaur show, det er et australsk show med nogle meget, meget store dukker og nogle dukkefører. Okay. Og det er et show, der er turneret meget i Australien, turnerer også i USA, og så turnerer det også i England og Skotland og Wales. Ja. Jeg tog over sidste år i august måned og så det her show i Edinburgh til den store teaterfestival derovre. Ja. Og det blev du inspireret af? Ja, altså det var jo sammen med værket i Randers, som gerne ville sætte det her op, men de manglede bare en... Altså, det er jo for børn og familier, ikke? Altså, jo. Så de kunne jo ikke bare tage den australske version over. Nej. Så jeg var over og snakke med dem der i august og se deres forestilling. Og så tog jeg hjem og oversatte hele det her stykke. Der er ligesom en vært, en dyrepasser, som i England var en pige, og så var det mig, der skulle være det. Men det er jo altså en 45-minutters monolog, sådan set, der handler om dinosaurer og deres historie. Og så hiver vi nogle børn op, der skal give dem mad og sådan noget. Okay. Så det er en succes for børnene nu, eller hvad? En kæmpe succes i Australien, USA og England. Og da vi så tog på tur med i uge 41-42 her i Danmark, vi spillede 24 forestillinger, hvor 20 af dem var udsolgte. Hold da op. Så det var en kæmpe succes. Ja. Og det var en fornøjelse altså at skræmme livet af 10.000 børn. Det er man jo ikke vant til. Man får et chok eller hvad? Ja, det er rimelig grænseoverskridende. Det er nogle ret store, altså nogle af dem, vi starter med de små babyer, så bliver de større og større, og til sidst så kommer der sådan en hvad fanden hedder, langhals, du ved, sådan en kæmpe en, hvor den kan ikke være på scenen, det er egentlig bare hovedet, der kommer ind. Nå, okay, ja. Men, og der er også en, den australske version af en T-Rex, en australovenator. Ja, det er som, den der spiser kød og dræber alt, hvad den kommer i stedet. Der får vi børns hoved ind i munden på den. Okay. Det er ret uhyggeligt. Nogle gange er der mange børn, der skifter plads, og nogle gange er der nogen, der går hjem. Men det er... Det er ikke for voldsomt for børnene så alligevel. Det lyder lidt som om, at måske ikke alle, der kan tåle det. Altså, det hedder 3+, men jeg vil nok sige 5+. Hvis, okay. Altså, det jeg vil egentlig sige, det er faktisk de børn der på en 11-12 år, der bliver mest skræmte, fordi de har måske ikke den... Jeg ved ikke... De små børn, de går jo lige til. Ja, de har ikke noget frygt i sig måske. Jo, selvfølgelig noget, men altså de, jeg ved ikke. Der er et eller andet, der gør, at de store børn, det er faktisk dem, der bliver mest bange, når de er på scenen. Jamen altså, sådan er det. Men det er et fantastisk show, og det er super sjovt, og efter forestillingen er vi ude og lave meet and greet ude i foyererne. Okay. I de forskellige kulturhus, med den store kødæder der. Og det er noget af det sjoveste. Det er noget af det sjoveste. Børn, de løber bare og skriner, ikke? Men altså, hvad siger forældrene til det så? Jamen, de elsker det. De elsker det også? Ja, og det er meget mærkeligt, fordi
Altså, jeg troede egentlig ikke, man kunne lave sådan noget. Altså, der var ikke nogen danskere, der vi få den idé at lave sådan et show, der skræmte. Men altså, australierne, de er åbenbart, de har en anden måde at gå til det på. Og, og det viser sig jo også at være en kæmpe succes. Vi skal afsted igen her i uge 42-43 her i 2015. Ja. Der skal vi til, hvad var det? Nej, det kan jeg ikke huske. Nej. Men, 14 kultur, eller 16 kulturhus eller sådan noget. Hold da op. Ja. Jamen, det lyder til at være en succes. Men altså, nu har du faktisk bragt et klip med her i studiet omkring det. Så måske kan vi få en lille snært af, hvad det er for noget, ja, du snakker om. Altså, det er jo svært, når man skal se det på fjernsyn, for det er jo ligesom teater. Mm. Men man kan godt få en fornemmelse af det. En fornemmelse af det, ja. Så kære siger, det kommer jeg specielt til her. Ja, nu skal vi lige have tanden ud af munden på den. Det kan godt være lidt farligt. Og hvis den går amok, så kan den også hoppe ret langt. Og derfor så skal I lære noget, der hedder sikkerhedspositionen. Det ser sådan her ud. Ja. Grunden til, at vi gør det her, det er fordi, at vi ved alle sammen, at vi kan leve uden vores arme, men vi kan ikke leve uden vores hoved. Vi skal lige se, hvor hurtigt I kan komme op i sikkerhedspositionen. Det skal gå mega hurtigt. Når jeg siger, sikkerhedsposition, så er det op. Ja, det skal gå lidt hurtigere hernede på første række, ellers så er I blevet spist. Sikkerhedsposition, sådan der. Super. Og Josva, du står lidt for tæt på til sikkerhedsposition, så jo, ved du hvad, Josva, hvis den bliver gal, så kaster du den ned på gulvet, kravler hurtigt hen til træerne der, og stiller dig op og ligner et træ. Altså, ned på jorden, hurtigt hen til træerne, og lign et træ. Nej, kun hvis den bliver gal. Men nu vil jeg trække tanden ud på Australovenatoren. Er du klar? Ja, super. Er I klar? Det er godt. Åbn munden. 1, 2, 3. Nej, der skete ingenting. Det er helt roligt. Du har gjort et godt stykke arbejde, Josva. Se, jeg fik tanden fra Australovenatoren. Hov, hen og løb! Nej, ikke publikum. Sikkerhedsposition! Sikkerhedsposition! Wow, det ser godt nok vildt ud. Jeg kan godt forstå, at det giver lidt skræk til børn. Ja, det er jo bare dukker. Ja, ja. Men du skal ikke være bange. Ja, men jeg bliver lidt bange alligevel, Mick. Det gør jeg altså. Men du har også et andet show. Du er en mand med gang i så meget, ikke også? Du har jo også Jan Svare, som du har et show med også. Ja. Og det er jo ham, der også er lidt sjov, og han danser rigtig sjov nogle gange. Jamen, han kan jo han kan meget med sin krop. Han er en sing-and-dance man. Ja, og så er han jo mega høj, og så de der lange ben, og når han så går amok, folk de griner jo helt vildt. Ja. Men han er en ufattelig morsom mand, og meget musikalsk. Han spiller guitar, og synger af helvede til, men han gør det. og jeg tror ikke, han er glad for at høre det her. Og han skriver nogle fantastiske sjove tekster. Han skriver også revytekster til de forskellige sommerrevyer, der er i Danmark. Ja. Så han er også en aktiv mand? Han er en meget aktiv mand. Ja. Men I har et samarbejde der? Ja, men det var fordi, vi snakkede om, at det kunne være sjovt at lave blande Elvis, Little Richard, den der 50'er rock and roll med humor og komik. Jeg ved ikke, hvor vi fik den idé fra, men det var... Den kom bare lige ud. Ja, og så lyder det godt, når man siger rock and comedy. Det lyder bedre end musik og fis. og jeg har min gulvbas, som jeg kan stå på og sidde på og ligge på og kaste op i luften. Du synger også lidt med, jo, ikke? Jo, men jeg synger alle de originale Elvis og Little Richard ting. Mm. Jan, han synger sine danske sjove sange, der er lidt over i den stil der, blues, rock and roll. Og så er vi sjove, mens vi spiller, og så er han mega sjov mellem numrene. Og det er et fantastisk koncept, som virkelig rykker derude. Folk, de... Det er nok især de voksne publikum, der godt kan lide det, ikke? Jo, men altså, om du er
15 eller 67, så vil du synes, det er hyldende morsomt. Ja, ja. Jamen super godt. Du har gang i mange projekter. Men det er jo ikke nok med, at du bare har gang i... Jo, det er jo også et projekt. Men du er faktisk også lidt tv-vært en gang. Men har i hvert fald været i en periode, hvor du havde en... Jeg var mest tv-vært i slut 80'erne og start 90'erne. Men... Ja, ja. Men lige her på det sidste har du også været i noget, der hedder By mod By, ikke? Jo, det er rigtigt på... Ja. På jeres konkurrerende kanal TV2 Østjylland. Ja, ja, ja. Jo, det var sådan en quiz, der handlede om østjyske byer, eller der kæmpede mod hinanden i spørgsmål om deres egen by og de andres by. Men jeg vil sige, jeg var lidt ude af træning med at være TV-vært, og vi skulle lave, vi skulle lave 16 programmer på 4 dage eller sådan. Hold da op. Ja, men jeg var helt rundt. Jeg fik manuskriptet 2 sekunder før de sagde optag eller sådan. Okay, så du har simpelthen slet ikke forberedt dig på, hvad du skulle spørge om og sådan noget. Nej, jeg havde selvfølgelig, men det blev hele tiden lavet om, og det kommer an på vel nogle byer, der gik videre sådan noget. Så jeg kludrede ret meget i det, men det kan I jo selv sige her. Ja, fordi du har faktisk taget nogle klip med af det. Som vi åbenbart godt... Fraklip. Fraklip, vi godt må vise. Okay, kan jeg se. Det kan godt være, jeg er specielt til jer. By mod by, det er en quiz om Østjylland, og jeg er quizmaster, men det går ikke altid helt let. Du er jo involveret meget i Odder, og en af tingene er initiativet prikken over... Ja, okay. Ja, nu sidst jeg var vært på et tv-program, det var jo en gang i 90'erne, så det er på en eller anden måde lidt nyt for mig. Ja, det har jeg ikke Pettersen lige skrevet en bog om. I skal snakke lidt højere, når I snakker sammen, så folk kan følge lidt med. Så. Uffe Jensen blev valgt til ny borgmester i Odder i 2013. Han skulle ind efter Elvin Hansen. Hvilket parti repræsenterer? Nu skal jeg stoppe. Jeg synes egentlig, det kører rigtig flydende. Og jo flere programmer vi har filmet, jo mere flydende kører det egentlig. Så det tror jeg ikke er noget problem. Lyver du? Ja. Vi skal i gang med finalen nu, og der er ikke kommet noget manus i dropboxen. Sådan er det. Man får manus lige 2 minutter, inden man skal i gang. Jamen, så kan vi jo se Mick her som TV-vært. Ja, jeg vil sige, du er måske en bedre TV-vært. Nå, jamen, tak. Hvis man ser det. Men det kom til at fungere til sidst. Men det var garanteret noget godt, da det blev vist, ikke? Jo. Jeg kagede bare meget rundt i dem, men det var også fordi, at så havde de lavet forkert spørgsmål. Der var mange problemer. Første gang, man laver en quiz, det er ikke lige til at lave en quiz. Nej, men det er også det der med, at man skal også ligesom være forberedt på de der spørgsmål. Ja, man det blev, ligesom... men det blev en hyggelig feel-good quiz, som der er mange ældre mennesker, der har sagt til mig. Det er sgu meget hyggeligt fjernsyn, det der. Det okay. Vil vi gerne have noget mere af. Jamen, så. Det er jo da dejligt. Ja, ja. Altså, det vigtigste er, at man laver noget, som der er nogen, der kan lide. Ikke? Jo, og noget, man selv synes er... Og hyggeligt og sjovt at lave. Ja. Så tv-vært, det er bare sådan lidt indimellem. Det er ikke noget, som du satser så meget på. Det er bare sådan Nej, lidt jeg indimellem. Satser faktisk slet ikke på at være tv-vært. Men indimellem får man et tilbud, som du ikke kan sige nej til. Ja, eller passer godt ind i ens program. Ja. Vi lavede alle de der programmer i januar, og der tjener jeg jo sjældent ret mange penge, fordi der er ikke så mange koncerter. Nej, det er det. Men får du ofte sådan nogle tilbud der? Ja. Om tv-vært for eksempel? Ikke så meget som tv-vært, men mere sådan nogle små... filmroller eller biroller eller... Eller sådan noget, hvad hedder det, Masterchef, eller sådan nogle ting. Vild med dans, det har jeg godt nok sagt nej til. Nå, det har du sagt nej. Men hvad med Masterchef? Ja. Er du god til det med mad, eller hvad? Jeg kan godt lide mad. Ja. Jeg ved ikke, hvor god jeg er til det. Men det har du åbenbart heller ikke set. Det kan man vist se på TV3 på et tidspunkt. Nå, okay, så det skal så forstås, det har du sagt ja til. Ja. Du har jo også en bookingselskab. Booking Alive Music.
Og det har du også, når du har haft det igennem rigtig mange år. Ja, hvor altså, du simpelthen finder nogle jobs til nogle forskellige kunstner. Live Music, det startede vi i oktober 2007. Mm. Men inden da, der havde jeg noget, der hed Monkey Biz Booking. Som startede op ligesom, det hed Monkey Biz, ikke? Så det startede op omkring at arrangere de her store ÅAB-koncerter sammen med Muskelsvindfonden og finde solister og band og arrangere alle de der ting. Ja. Men lidt efter lidt, så fik vi flere og flere artister, og så blev det et rigtigt bureau. Mm. Og altså, jeg kan jo godt regne ud, du har meget at se til. Fordi selv din karriere, som du har, en stor karriere med alt muligt, som du har gang i, og så oveni booking. Altså, jeg forstår jo ikke, du kan rumme det. Nej, og det er der mange, der ikke kan forstå. Og hvad gør du? Hvad er hemmeligheden med? Jamen, jeg ved det ikke rigtigt. Altså, har du, jeg tror bare, måske eller? Har jeg, det ved jeg ikke, måske har jeg sådan en grundstress, og altså, jeg har også haft to koner, som jo har forladt mig, men altså, det har taget lang tid for dem begge to at gå, men men altså, det er jo, jeg er jo ikke meget hjemme, og arbejder meget, og det skal de ligesom kan finde sig. Ja, og det, altså, det er måske heller ikke sundt for nogen. Ja. Altså, føler ikke, at jeg går og bliver stresset, men jeg ved, at symptomerne på stress, det er jo noget med glemsomhed og noget med, at man godt kan være meget træt og ikke ligesom se andre mennesker eller være fuldstændig... sådan noget som at tage i sommerhus 4 dage, hvor der ikke er dækning på telefonen. Ja, ja, ja. Altså det bliver jeg næsten mere stresset af. Og det er ikke så gode tegn? Eller nej, det er jo, men kan du så det er jo tragisk på en eller anden måde. Ja. Men kan du så ikke prøve at give ned i tide så? Fordi hvis du først går galt, så går det jo rigtig galt. Jeg går overvejer det. Jeg var til yoga i dag for at prøve det og se, om det ikke hjalp på et eller andet. Ja. Det er jo ikke fordi, når jeg snakker... Det skal man vist øve sig i, tror jeg. Ja, okay. Men det er jo ikke fordi, når jeg snakker med dig i telefonen, så virker du godt nok meget rolig. Ja, men altså, jeg er jo i bund og grund rolig, og jeg føler mig heller aldrig stresset, men jeg kan godt se, at jeg har symptomerne. Ja, okay. Og særligt, hvis jeg bliver ked af det, eller hvis... Ja. Okay. Men altså, så skal jeg bare op på en scene, så er jeg jo glad igen. Ja, men det er noget rigtig underligt noget. Ja, det er underligt noget, men det er selvfølgelig... Jeg har været i den her branche, siden jeg var 4 år. Nej, det passer ikke. Nej. Jo, jeg havde min scenedebut som 4-årig. Ja, men det er jo det med trompeten. Men altså, siden jeg gik ud af 9. klasse, har jeg jo rejst rundt i verden og spillet musik. Og det har været det, der har fyldt. Ja. Mest i mit liv. Og så det er det, der kommer lidt ind, som vejer lidt andet op, måske, på en eller anden måde? Jeg ved det ikke. Nej. Men Mick, du er jo faktisk også med i en ungdomsserie, Deep Play. Ja, med og med. Jeg har en birolle som sportskommentator i et af afsnitten. Okay, ja. Jamen, det var også sådan noget, hvor de ringede et par dage før og spurgte, om jeg ikke lige kunne gøre det. Men det var sgu meget sjovt, fordi det var en syret ungdomsserie, som åbenbart er flagskibet for en ny streamingkanal, der hedder Dplay, som SBS Discovery Media laver. Mm. Og det er sjovt, de satser på det, for det er godt nok syret manuskript, men det kan godt være, at det bliver rigtig sjovt. Ja. I don't know. Det er tid, viser det med. Jamen altså, det er jo et par af mine... af de stand-up-komikere, jeg har i stald på Alive Music, de har været med til at skrive det. Okay. Og jeg passede åbenbart ind i rollen. Det skulle være sådan en midaldrende mand der med briller, der kommenterede. Ja, og sådan en sjov gut, for det er du jo. Ja. Nu er det jo også det her med ÅAB. Der har du jo faktisk optrådt i 48 byer på 12 dage. Ja. Altså, det synes jeg, det er vildt. Det er også fuldstændig vanvittigt. Altså, der ville jeg jo have givet op for lang tid. Jeg når at spille 4 byer på 3,5 timer. Jamen, det er jo vildt. Altså, ja, det kan næsten ikke lade sig gøre. Jeg spiller 20 minutter, kører en halv time, spiller 20 minutter, kører en halv time, spiller 20 minutter, kører en halv time, spiller 20 minutter. Og så kører den lange vej hjem. Og det kommer lidt an på, hvor man er. Det må altså være stressende. Det er mega stressende. Og hvis man...
hvis man har tendens til stress, eller hvis man er lidt trist til mode eller noget, så, så er det heller ikke spor sjovt. Men igen, altså, man kan godt sidde i lastbilen og, slappe af og tude og, så, og så hoppe op på scenen og, og give, altså, de roser det jo til skyerne alle steder. Så det er jo dejligt, det er jo dejligt. Men du skal også kunne holde til det jo. Ja, ja. Men altså, det, jeg har det værst med, altså det, jeg får mest stress over, det er faktisk de der perioder, hvor jeg ikke rigtig har nogen jobs. Det er nok, fordi du er vant til at have et liv, hvor det bare køres i altså ude i overhandlingsbanen konstant. Ja. Ikke? Jamen, det er sygeligt. Ja. Men jeg tror også... Men det er satme også sjovt, og jeg elsker mit arbejde. Ja, ja. Men altså, jeg kan jo næsten fornemme her, når du siger, at du har så travlt, du må jo være mega rig. Dobber, jeg har seks børn, der skal betales til. Ja, okay. Ja, så er man også rig, biler, så er man også rig, hvis man kan have seks børn. Men ved du hvad, der er noget med, at du har... Jeg ved ikke, jeg skulle aldrig finde ud af at tjene penge på det, sådan de store i hvert fald. Mick. Dit navn i sig selv, det tjener du penge på. Ved du hvad, du har et klip med her omkring det her ABBA, som vi lige kan se på skærmen. Ja, altså det er jo hver jul, der tager vi ud, mig og... mit band har Habasutterne, og så har vi nogle solister med. Det har været Elisabeth, Alberte, Lille Nørderne, Katrine Bille, Schaber. Det her klip, det er vist med Katrine og Schaber. Okay. Jamen lad os da lige se det, selvom det ikke er jul lige nu, men I kan måske komme lidt i stemning alligevel og tjekke det ud her. Hvordan siger han Ebbe? Er der nogen aber i salen? Ja, der er en, to, tre, fire. Hey! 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 Der var engang en abe, der boede i en skov. Og den kunne svinge sig fra gren til gren og tage bananer. Så når den rendte rundt og lavede sjov. Og abens lange hale, det kunne den altså slå, så den kunne svinge sig fra gren til gren og uden at holde sådan, for den kom fire bananer, to og to. Åh, abe, gid jeg var ligesom dig. Slå, abe, og du har altid lov til leg. Ej, det er så sjovt ud, det her. Det må man jo sige. Det er hyggeligt. Det er jo lige før, man kommer i julestemningen, ikke? Det gør man. Altså, vi stammer alle sammen fra aberne, og selv julemanden stammer fra aberne. Så Åh, abe er jo også den allerførste julesang. Ja, okay. Ja. Jamen, super. Skal du da ikke grine af, jeg? Nej, det er også rigtigt. Ved du hvad, musikbranchen i dag, det kunne jeg godt tænke mig at vide, fordi altså, den har forandret sig meget, siden du startede til den dag i dag, ikke? Jo, altså, det er jo... det er jo DJ's, der fylder stadioner i dag. Ja. Det er meget svært hårdt for, for bands og, altså, og spillesteder og sådan noget i dag. Og pladesalget er jo nærmest stoppet. Nu er det kun downloads, og de fleste downloads får man ingen penge for. Eller streaming. Spotify, det giver 0 og ja. Niks. Ja. Så den eneste måde, man kan tjene penge på som kunstner i dag, det er simpelthen ved at optræde for folk og få en betaling for det. Ja, stort set. Og det kan man jo næsten, altså det er der mange, der nærmest ikke kan. Altså, ja. Det er ligesom dengang, man startede 100 kroner og en kasse øl, ikke? Jo. Så senere, så bliver det så en kasse øl og... Nej, nej. 100 øl og alle de penge, man vil have, eller hvordan var det? Ja. Men, altså, som booker, der ved jeg jo, hvor hårdt de sidder i det rundt omkring på spillestederne, og altså, navne som, altså, sådan nogle middelnavne, Morten Remer, Back to Back, Louis Dubiel, og sådan nogle navne, der er, altså, det er... nede i de der tariffer, som ikke er ret mange penge for så meget arbejde. Okay. Og da jeg var ung, der var det jo det samme. Altså, vi fik jo heller ingen penge for det, men lidt efter lidt, så skete der jo noget. Men der,
der var meget mere gang i livemusik. Det var ikke så meget DJ's, altså jo, halvballerne, men, men ellers var det, der var et kæmpe musikmiljø. Ja. Men det er der sådan set stadigvæk, særligt i Aarhus, hvor der er rigtig mange spillesteder. Ja. Okay. Men det er hårdt. Ja, publikum, eller der er kommet for mange tv-kanaler, tror jeg. Er det det? Ja, der er TV Østjylland. Jamen, der er jo rigtig mange. Altså, ja, ja. Alle har jo 40 kanaler derhjemme, det er rigtigt, ikke? Det er rigtigt. Dengang der var der DR, og det var kun om fredagen, der måske var et lidt underholdende program. Det er hårde tider for musikbranchen. Det kan vi her med hårde tider for musikbranchen, teaterbranchen, biograferne. Altså, undtagen når 50 Great of Shade. Det er jo det. Eller Shade of Grey. På faldrebet, der har jeg jo lige et spørgsmål. Det er jo fra nogen, jeg møder, og så spørger de mig, eller jeg spørger dem, hvad kunne I tænke at stille min gæst et spørgsmål? Er du god til at lave mad? Det har du jo faktisk Det har jeg faktisk svaret på, ja. Det gider vi ikke snakke om. Nej, vi tager en mere så. Det kunne jeg jo ikke lige vide, det var. Det sjoveste, du har været med til i dit liv, hvad er det? Det sjoveste, jeg har været med til i mit liv? Ja. Jamen, jeg har jo egentlig nærmest kun haft et sjovt liv, så det, det er et svært spørgsmål. Ja. Er der noget, der sådan de falder ud, der tænker, det var altså helt ordet og vildt? Jamen altså, de 13 år, vi kørte rundt med de kæmpe store Åabe-koncerter, det synes jeg var super hyggeligt og super sjovt. Og mødte en masse dejlige mennesker. Det var også sjovt at spille med Kim Larsen i de 3 år, jeg spillede med ham i 80'erne. Ja. Særligt Cirkus Himmelblå var helt fantastisk at være med på. Så har det været sjovt at lave film, sjovt at spille teater. Jeg spillede Emil fra Lønneberg og Folk og Røver i Kardemommeby og Jul på Nødebo Præstegård. Og så. Jamen altså, jeg kan også sige, at du kan ikke vælge, hvad der er det sjoveste, fordi der har været, dit liv det er jo en stor sjov underholdning. Kan man godt sige, ikke? Jo, der er nogle ting, der har været sjovere end andre. Men, sådan er det. Men nu nævnte jeg nogle af dem. Ja. Men Mick, du skal have tusind tak, fordi du er medvirket her i mit program. Velkommen. Det var hyggeligt at komme forbi, Jørgen. Det er altid en fornøjelse. Ja, og det er jo ved at være lang tid siden, kan man roligt sige. Ikke? Også 4 år, det er lang tid. Ja. Men heldigvis er der lige... Jamen, jeg har også savnet dig. Ja, men i lige måde, ikke også? Heldigvis har der lige stødt på dig en enkelt gang undervejs. Jo. Ja, du var parkeringsvagt til en festival, jeg spillede. Nej, men ved du hvad? Ha' det godt, og held og lykke med musikbranchen fremover og alt dit underholdning. Så. Tak skal du have. Og til jer ser, I ved udmærket godt, at jeg er på jeres skærm i næste uge igen, samme tid, samme sted. Og pas nu rigtig godt på hinanden derude. Og husk på, man kan, hvad man vil, hvis man bare tror nok på det og konceptet. Vi ses. Ciao. Ja, men Mick, det gik jo fint. Ja, det synes jeg. Nu tænker jeg lidt på, nu er jeg i showbiz, og jeg kender jo lidt til det der branding der. Ikke også? Altså, det er vigtigt, at man brander sig og skiller sig ud. Hvis du nu fik sådan en helt, helt lyserød trøje på. Så jeg bare lignede en stor pik. Det vil passe godt til mit navn. I hvert fald en lyserød trøje, ikke også? Og så måske en lyserød kasket. Ja. Og så måske noget overskægt, og så lyserødt. Ikke også? Og så nogle lyserøde sko. Ja. Det kan du godt se. Det har du alligevel ikke prøvet før, og det er jo alligevel noget, folk de lægger mærke til. Det synes jeg altså, du skal prøve. Ja. Det vil jeg godt. Det er en fræk tanke, synes jeg. Vi skåler på det. Skål.